Det der er en film med en sjov og fængende historie, fantastisk skuespil, velgennemtænkt kameraarbejde, spændende og innovativt visuelt design, og som formår at røre sit publikum på mange forskellige måder. Den indtjente dette i løbet af sin premiereweekend i USA. Samme weekend havde greenscreen-cirkuset 300 Rise of an Empire premiere, og den indtjente dette. This is why we can't have nice things. Hej folkens, og velkommen til Picture Python. Jeg er jeres vært Niels, og jeg har lige set The Grand Budapest Hotel. The Grand Budapest Hotel er seneste film fra Wes Anderson, som tidligere har lavet film som The Life Aquatic of Steve Zissou, og Darjeeling Limited og Moonrise Kingdom. Og The Grand Budapest Hotel følger meget i samme stil. Filmen indeholder en perlerække af store skuespillere, og er generelt ufattelig velspillet. Filmen starter i 80'erne, som så laver et flashback tilbage til 60'erne, hvor en ung forfatter falder i snak med hotelejeren på The Grand Budapest Hotel, og hotelejeren fortæller så sin historie om, hvordan han blev ejer af The Grand Budapest Hotel. Og det er så det, der er hovedhandlingen i filmen. Hotelejeren Ciro Mustafa startede i sin tid i 1932 som bellhop, som piccolo, lobby boy på The Grand Budapest Hotel, og hvor hotelmanageren på det tidspunkt var Gustav H., spillet fantastisk godt spillet af Ralph Fiennes. Og Gustav H., som hotelmanager, var utrolig vældig af sine gæster, og mange af dem kom for at møde ham, og han tog sig især godt af ældre, velhavende enker. En af disse dør i starten af filmen, og har testamenteret et utroligt værdifuldt maleri, kaldet Boy with Apple, til Gustav H., hvilket hele den ældre kvindes familie bliver utroligt fortørnet over, og kalder Gustav H. for en schuft og en charlatan og en lurifax og andre gammeldags ord for kanalje. Og jeg frygt for, at han aldrig får udleveret det her maleri, fordi familien vil forhindre ham i det, så stjæler han og Zero, hans lobbyboy, stjæler maleriet fra det store mansion, hvor hun bor. Og han bliver efterfølgende så opsøgt af militærpolitiofficer Henkels, spillet af Edward Norton, og bliver anklaget af familien for at have dræbt hende. Dræbt den gamle enke. Og derefter går jagten så på at fange ham og finde maleriet. Og det er så det, der sådan er filmens handling. Wes Andersons stil går igen i den her, som man kender fra hans andre film, den her meget. De foregår i virkeligheden, men de foregår i en karikeret, stiliseret virkelighed. Her i The Grand Budapest Hotel, der er det en det er en fiktiv virkelighed. Den foregår som sagt i 1932, og der udbryder en verdenskrig, hvor banderne ikke er hagekors, og det er ikke SS. Det er The Zigzag Division, hvor det er to stiliserede sætter. Og det er det, der er meget kendetegnende ved Wes Andersons film, det er, at de foregår i virkeligheden. Det er en karikeret, fiktiv virkelighed. Det er meget sært og meget besnærende. Det gør, at hans film får sådan en, de får en eventyrlig, otherworldly stemning og karakter over sig, så det gør, at når filmene bliver urealistiske, hvad de stort set altid bliver, så er man helt okay med det, fordi man ved, at det er ikke den virkelige virkelighed, det foregår i. Hvilket også gør, at den energi, der er i filmen, især her i Grand Budapest Hotel, som sagt, det er en komedie, og det er nok hans mest let tilgængelige film. Energien i den er karikeret, både i skuespillet og i måden, den er klippet på, og scenerierne, designet, hele det visuelle design, er meget, meget innovativt og meget, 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 meget spændende. Wes Anderson er virkelig, virkelig dygtig til at frame shots, hvad hedder det på dansk?
måden han indrammer sine skud, sine billeder på, er virkelig, virkelig gennemtænkt, og sådan, der er virkelig intet, der er overladt til fantasien, og det er også en del af det, der gør den sådan stiliseret. Hans film er meget, de er meget stiliseret, fordi de er så indrammet, de er så perfekte i deres visuelle design. Det ved jeg, der er nogen, der ikke bryder sig så meget om. Jeg synes, det er super fedt. Men hvis man kan lide hans andre film, så vil man helt sikkert også kunne lide Grand Budapest Hotel. Men som sagt, en karikeret energi både i skuespillet og måden den er klippet på, og musikken, skuespillernes bevægelser, det hele, det bliver meget rytmisk. Det bliver meget sådan, folk siger noget dam dam dam, klip dam dam, bevægelser dam, og det hele, det kører sådan til musikken. Der er for eksempel en fantastisk sekvens i filmen, hvor jeg også lagde mærke til, hvor godt det fungerede med musikken, hvor det er Ralph Fiennes Gustav H. og hans lobbyboy Zero, de er oppe i, de flygter, og de er oppe i et kloster, og bliver hjulpet af munke, som hele tiden sådan giver dem nye instruktioner til, hvad de skal gøre, og hvor man ser sådan, de går i mars til musikken, og de får Are you Gustav H? Yes. Og det hele, det kører sådan en rytme, og det fungerer, det er super fedt, og jeg tror, jeg var et stort smil gennem hele de der, jeg ved, samtlige 10 minutter, eller hvor lang tid det nu varede. Det var en ren fornøjelse at se på. Actionscenerne i den er virkelig, virkelig sjove, fordi de er karikerede og stiliserede. Der er blandt andet en utrolig sjov skijagtscene, hvor det så er Gustav H. og Zero, der jagter Willem Dafoes rolle. Willem Dafoe står på ski ned ad en skrænt, og Gustav H. og Zero sidder på en slæde. Og det går med 1000 km i timen eller sådan noget, og det går super stærkt, og den måde de sådan drejer på og så videre, det er super stiliseret, og det er super urealistisk, men det er virkelig, virkelig sjovt, og man følger bare med, fordi at hele filmen er så karikeret. Et andet eksempel på hvor den er visuelt innovativ, det er at Jeff Goldblums rolle får på et tidspunkt klippet sine fire fingre af i en dør, i en metaldør. Man hører så senere Edward Norton fortælle, at han bliver fundet død, og livet manglede fire fingre. Og det er så visuelt vist ved, at man ser man ser politirapporten, og ved de 10 fingeraftryk, der hvor der skal være de 10 fingeraftryk, der mangler der så fire fingeraftryk på den højre hånd. Og det er bare en virkelig, virkelig fin detalje, fin visuel detalje. Som tidligere nævnt, filmen har en perlerække af store skuespilnavne. Ralph Fiennes spiller hotelmanageren Gustav H. Adrian Brody og Willem Dafoe spiller den ældre enkes, den afdøde enkes to sønner, hvor Adrian Brodys rolle er den uspekulerede griske, som bare vil have det hele for sig selv, og ikke vil have, at Gustav H. skal have det her værdifulde billede. Og Willem Dafoe spiller Adrian Brodys bror, og han er bare stjernepsykopat, og man ser også på et tidspunkt, at han faktisk er medlem af det her Zigzag Division, så han er sådan en form for SS collaborator. Så har vi Jeff Goldblum, spiller familien sagfører Kovacs. Edward Norton spiller som sagt militærpolitiofficeren, som jagter Gustav H. og Zero. Og Harvey Keitel har en rolle som fængselsindsat, som flygter sammen med Gustav H. fra fængslet på et tidspunkt. Så når man bliver introduceret til Harvey Keitels rolle, det er også et godt eksempel på den her måde, hvor det hele er sådan rytmisk, og det visuelle er betyder rigtig meget. Og der sad jeg også og kluglo lidt indeni, fordi at Harvey Keitels rolle sidder i fængslet og er i bar overkrop, og hans overkrop er tilsået med de grimmeste tatoveringer, jeg nogensinde har set. Og det sjove var, at hver gang han sagde en sætning, og hver gang han sagde en stavelse, så var der en eller anden muskel i hans gammelmandskrop, der hoppede. Så var det lige sådan en brystmuskel, der hoppede, eller en armmuskel, eller et eller andet. Og det fungerede vanvittigt godt. Det var virkelig sjovt. Og som sagt, skuespillet i den er virkelig, virkelig godt. Især Ralph Fiennes. Han spiller helt fantastisk. Han overskygger måske endda faktisk de andre skuespillere, som også spiller fantastisk. Adrian Brody er god. Willem Dafoe tror man virkelig er
en mean motherfucker og stjernepsykopat. Den måde også hans rolle ser ud på med karseklippet hår, og han render hele tiden rundt med knogjern på. Edward Norton skiller sig lidt ud, men det synes jeg egentlig også, han gjorde, hvis I har set Moonrise Kingdom, der spiller han spiderleder. Og han... Jeg kan godt lide Edward Norton som skuespiller. Han kan ikke finde ud af at overspille. Han er meget naturlig. Han er en meget, meget naturlig skuespiller, hvilket gør, at han ikke kan finde ud af at overspille rigtigt, og det er der lidt brug for i en Wes Anderson-film. Og derfor, jeg var ikke helt vild med ham i Moonrise Kingdom, men her, fordi han spiller militærpolitiofficer, han spiller sådan lidt, han spiller ordensmagt, og han spiller lidt The Voice of Reason, så fungerede det faktisk godt, at han er underspillet, at han er sådan at nok den mest normale i filmen. Det giver faktisk rigtig, rigtig god mening i Grand Budapest Hotel. Den unge Zero Mustafa, den unge piccolo, som senere bliver hotelejeren, han bliver spillet af Tony Revolori. Og han gør det også rigtig godt. Han er også meget karikeret og sådan stiv i sin performance, hvilket fungerer godt i en Wes Anderson film, men jeg ved ikke om, jeg kan faktisk ikke sige, om han er en god skuespiller, fordi jeg ved ikke om han altså hvis han lavede den samme performance i en anden film, så ville det være virkelig, virkelig rædderligt. Men fordi at det er sådan en karikeret virkelighed, og det er, alle er karikeret i den her film, så fungerer det godt. Der er mange flere store skuespilnavne med, men fordi mange af dem har så lidt spilletid, så er det ikke rigtig næsten ikke værd at nævne. Jeg var ked af, jeg er stor Bill Murray-fan, og jeg vidste, at Bill Murray var med, men han er kun med i cirka sammenlagt 2 minutter i filmen, hvilket jeg var lidt ked af. Men på den anden side, så havde det måske også været lige lovligt meget at få flere roller ind i filmen, som skulle have lang spilletid, fordi den har karakter nok. Så for at opsummere, virkelig, virkelig sjov film, meget let film, meget charmerende film. Med fantastisk skuespil, underholdende actionsekvenser, utrolig fængende visuelt design, måden den er klippet på, som sagt måden han indrammer sine billeder på, intet overladt til tilfældighederne, og det føles lidt som at kigge i en billedbog faktisk. Så hvis du er i humør til en visuelt vidunderlig film med godt skuespil og høj energi og på alle måder underholdende, så vil jeg varmt anbefale at se The Grand Budapest Hotel. Jeg vil give den 9 ud af 10. Måske endda 9,5 ud af 10, faktisk. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Så hvad med jer? Har I set Grand Budapest Hotel? Har I lyst til at se den? Kender I Wes Andersons film? Hvad synes I om den? Er I enige med mit review, og hvis I ikke har set filmen, så håber I, har lyst til at opsøge den. Det kan jeg i hvert fald varmt anbefale. I må meget gerne kommentere her eller på Facebook. Og så håber I, har lyst til at se med en anden gang. Vi ses!